tage den næste. Ja, og nu kører du om 2 minutter, så betyder så er det noget pjat, jo. Ja, du overhælder ham. Du kører bare udenom med tom bus, du. Ved du hvad? Og så kører du op og siger hej til ham, når han kommer der, og sidder der og står udenfor og får en rygpause. Ej, skal du sige, hvad sker der lige nu? Så skal de hjem og stemme. Ah, det der er morsomt, det der. Det går også godt. Ja, det går godt nok godt, da. Og så skriver vi, sådan gør man ikke. Sådan gør man ikke. Sådan gør man ikke. Så kører man frem igen.